1, 3, 0, 8, 40. Hvad skal vi snakke om? Det ved jeg ikke. Velkommen til den 7. december. Der kommer lidt meget voldsomt sent ude. Det er derfor, vi ikke rigtig har nogen udfordrende dag, eller rigtig har forberedt noget. Det er fordi, at jeg binder ind og arbejder, og jeg har været en kæmpe nar og sovet alt for meget. Så nu har jeg fået hovedpine, og kaninen har det fint, og Benny har det fint. Og Benny er kommet hjem igen. Så er der nok nogen, der tænker, du ved, fanden Benny, var du ikke gået all in sådan der? Jo, men det kan stadig ikke løbe rundt, så jeg har noget freelance-arbejde, jeg laver en gang med dem. Jeg er uddannet multimediedesigner, så jeg laver noget hjemmeside og sådan noget en gang med dem. Og folk, der tror, man bliver millionær eller YouTube, det gør man ikke. Sige, det går lige, ikke? Jeg vil gerne have et deltidsarbejde siden af. Det er ikke så svært, altså. Så nogle af jer, der sidder med pissegodt lønnet deltidsarbejde, og har en far, der var mega millionær, mega fan, så en far, der fan. Så skriver jeg lige. Simpelthen. Ja. Altså, jeg håber bare, at folk har en god jul, altså. Det er jo snart, nej, det er det ikke engang. Jeg skulle lige til at sige, det var advent. Det er først den 21. Ja. Og så efter jul, sidste, lang tid efter jul, så er det så sidste advent i snit. Nej, det er 21, det er den 4. advent. Nå, det er derfor, fordi du havde to gaver liggende, så kunne jeg ikke så skulle finde ud af det. Så. Benjen får adventsgaver, ja. Jeg får bare sponsorgaver. Husk, at den her, den kan købes ned i min shop, der i description, og Gex, den har også alt muligt brød. Jeg har også alt muligt crap. Det er som jeg køber. Der er faktisk kommet nye ting på spreadsheet. Man kan lave musemod og sådan noget nu. Kan man det? Ja. Jamen, så skal jeg sgu lige lave sådan noget. Jeg har sagt til Benny, at han skal lave logoer til mig og få penge for det. Sådan noget, han gider ikke tjene penge. Så endnu. Der er ikke nogen logoer der. I får ikke noget på spreadsheet, fordi sådan er det bare. Jeg synes, det er, jeg har lavet så for lang tid, så det skulle være mega nice. Ja, men Benny, jeg kan ikke putte det samme logo på alle ting. Jeg skal, bare have noget og sådan differentiate det imellem. Bare samme ordning. Jeg kan ikke lave en logo til mig, Benji, hva? Det her logo, du får 300 kroner stykket. Altså. Får 300 kroner stykket. Det var en 20'er stykket. Åh, for helvede. Vi sidder jo nede på vores kaffe lige ved at købe sådan noget stempel der. Vi har sådan en patronmaskine der. Det kan jeg faktisk godt anbefale, fordi det er oftest, når man laver kaffe, så har man kun lyst til en kop kaffe. Selvom man, og så sætter man det, det er meget smart, når man bare skal have en kop kaffe, ikke? Men hvis man skal lave, hvis man skal have 10 kopper, som du drikker normalt om dagen, ikke? Så ja, det koster lige for en kop, koster det 2,5, ikke? Det er billigere i automater og sådan noget der. Hvis der er ikke sådan en pakke, hvor der er 16 kaps, der koster 45 kroner, ikke? Ja, det er ret peberet, men jeg synes også, det smager faktisk godt. Altså, det smager jo så, man kan også sige, selvom det så er, at det er dyre, så smager det jo så ens hver gang. Altså, det er jo sjældent, det begynder at smage sådan voldsomt af kalk, sådan noget, fordi i den kaffemaskine, vi har, den store der er sådan en trakt, hvor filter ligger i. Og der kan gammel kaffe godt sætte sig, og det giver også en mærkelig smag med tiden, ikke? Hvor det her, der er det jo, der sker blanding nede i selve kapslen, ikke? Og så nu prøver jeg også deres kakao på et tidspunkt. Jeg synes det, er klamt. Jeg synes alt sådan noget der kakao der, det bliver altså det smager ikke af noget, fordi at alt sukkeret ligger sig i bunden på en mærkelig måde. Ja. Og så skal man ikke fylde sandet op, fordi jo mere fortønder man, jo mere, og så skal man røre rundt i det hele tiden, for så sukkeret bare skiller det bare helt vildt. Ja. Så altså jeg glæder mig til de opfinder kakao. Det kunne være, at de kunne lave sådan en eller anden altså hvor de bare tager chokolade, altså størknet kakao på den ene kapsel, og så når der kommer kulvand ned igennem, så smelter det der chokolade, så man får sådan en ordentlig kaffe. Så faktisk bare chokolade og så sukker ind i midten, og så bare ja, det var sådan en chokolade, hvor der er sådan et lufthul i, så det er nemt for kaffemaskinen at smelte igennem. Bare de kan bare lave sådan noget, du ved, ligesom i Star Trek, hvor de bare har maskiner, så er der bare en masse molekyler, og så laver den bare maden og tallerkenen og det hele, og så er det færdigt. Laver den også tallerkenen? Det tror jeg, jeg skal op, hvis jeg skal en kop te, så laver den også, så laver den hele koppen og teen og sådan noget der. Det er noget avanceret 3D-printer. Jeg skal have en kop te. Ja, det bliver så next gen 3D-printer, ikke? Ja, der laver man en 3D-print, der kan printe ting, der kan. Altså. Så var det på 9GAG, der kunne få sådan en det var den mindste printer eller sådan noget der kunne, du havde sådan blyant, og skulle du sådan tegne ud i luften agtigt. Ja, det så jeg også godt. Ja, det er den der var kickstartet, jeg viste dig den her. Var det? Ja, jeg viste var dig, jeg viste den? Ja. Jeg tror også, jeg sidder den på langt. Det er ligesom sådan en limpistol, der sidder bare en lille blæser på, sådan, så når du begynder at sprøjte limet, så kan du faktisk trække limet op sådan, og lave små figurer af det sådan noget, luften, fordi det bare størkner så hurtigt. Jeg kan man lave så er der sådan en langkamera, der lavede sådan de pyramide eller sådan noget. Ja, det var sådan en ding. Det var jeg også. Var det også det? Ja. Det kan godt være. Thorin Dink, det kører jo stadig godt, ikke?
Det synes jeg, I skulle gå ind og kigge på, for det er faktisk ret spændende. Det er spændende. Meget spændende, ja. Jeg vil se på deres hjemmeside. Der er noget med noget droner og lidt med noget kameraudstyr og 3D-printer. Det er bare lidt gik, ja. Nå, men i morgen, der skal vi faktisk i gang med nogle challenge igen. Vi skal i gang med, at det får jeg set, når vi kommer dertil. Husk, I kan stadig komme udfordringer. Jeg ved, når vi skal til Bornholm, så har min bror nogle stærke bolcher. Åh nej, ikke de der ghost pepper chili igen. Det kan godt være, at det er bare mig, der skulle spise den sammen med Psycho der. Jeg er nødt til at være med på en eller anden måde. Man kan ikke lave en Gex Ben kalender uden Gex. Det var sådan meget. Du har siddet mere, så er det bare mig, der spiser den. Og så, Jeg er nødt til at have en også. Jeg skal have en også. Jeg har spist en før. Jeg spiste en før hjemme hos Jamen det er de boys, jeg også har. Ja. Jeg har jo de boys, men de er de stærkere. Ej, det er løgn. Så kan jeg så godt få sådan et. Jeg kan godt tage med. Så knipper I det kia-møbel. Det gør du altid. Eller en pige op i det kia-møbel. Det gør du altid. Det gør jeg faktisk. Jeg er jo nu op af, nej. Nå, håber jeg har fundet den her episode her, selvom den kommer lidt sent ud, og det er jeg meget ked af, men altså det er bare... Det er vi begge to. Ja, det er fordi vi laver den her dagen før, ikke, og der har vi forklaret før muligt, og dag der skulle ind og Det er lidt svært at finde arbejde, med, når man lige, og jeg sover. Jeg ved ikke, jeg er kommet i en anden rytme, hvor jeg bare sover, og det er dumt, fordi... Altså jeg var hjemme ved 6-tiden, så lå du der og sov. Nej, jeg stod op klokken... Det var halv seks. Stod op klokken 5, ikke? Halv seks var du. Så stod jeg op. Halv seks. Nå, så halv seks. Halv seks. Så kom du heller ikke hjem klokken 6, jo. Okay, jeg var hjemme. Jeg har faktisk taget opvasken og det hele. Jamen, det hørte jeg nemlig godt, og jeg tænkte, hvad fanden? Så. Jeg ved ikke. Det var bare blevet for meget. Og jeg kommer bare ind til duften af kiksen og lavet suppe i går. Nej, kunne du lugte det? Ja, jeg kan lugte lige med sammen. Yes, jeg kan lugte det er fordi, jeg lavede det kl. 3 om natten, og jeg tænkte, jeg ville sgu ikke væk overbo med at fyre op på den der M1, der så åbnede bare vinduet lidt. Og så... Den tror jeg sgu ikke, han hører. Vi har nogle meget flinke overbo. Den ene af dem, han er Hearthstone Pro, og den anden af dem, han har godt lige computer og sådan noget, så det er bare... Jeg tror ikke, han er Pro, men han var, hvad var han, rank 3? Rank 2, ikke? Rank 2, ja. Altså i hvert fald, det er det eneste, han spillede. Altså, man skal være rimelig god. Altså, meget fedt, den der bor over os, de er også gamer, ikke? Det er rimelig lækkert. Gamer så ikke så meget, faktisk. Vi ser dem ikke så meget. Det kunne være ret fedt, hvis vi kunne være sådan LAN parties og sådan noget. Så rigtig nørdet shit, og så kunne vi lige... Jeg håber, at jeg har fundet den episode, vi gjorde, så husk at like, ikke? Og vi ses i morgen. Forhåbentlig til normal tid, ikke? Det gør det så ikke, men... Jo. Jo. Jo, godt. Ja.